Hej og velkommen til Queencraft.dk-kanalen. I dag vil vi gerne vise, hvad man ikke skal gøre, når det er, man kommer op og skændes. Nu kan I se her. Og I kan se, at det kigger over på Malik, som står over cyklen herovre. Det er ikke mig, det kigger på. Så I kan sådan lidt.